Han står i første række der. Han skal ikke gå glip af noget. Han har fingrene der fremme. America's funniest video, eller hvad, hvor man tager den ud. Ja, jeg tror i virkeligheden skal de bare made hinanden. Men jeg har ikke lige made hinanden. Nej, det er da sjovt. I virkeligheden skal man lige give hinanden. Bare på scoring moment. Ja. Bare en gang, så bliver det. Jeg har kage. Vi skal lige se, hvad I skal have. Så må I gerne hælde det hvide af, hvis det er, for det er bare ren sukker. Der er bare kage i noget. For sødt, så vi bare kunne smide af sneen. Ja, okay.